Goddag. Tak for, at I ville komme. Goddag. Hej. Velkommen. Tusind tak. Jeg tænkte, det var sjovt at komme her og se, hvor det hele startede. Lad mig vise dem med manuskriptgangen heroppe, hvor jeg brugt. Jeg flyttede nærmest ind. Da jeg kom ind, så var uddannelsen to år. Og så tænkte jeg, at hvis det kun er to år, så må jeg ligesom få så meget ud af det som overhovedet muligt. Uge hver eneste minut. Så jeg havde en tandbørste og en sovepose oppe. Det er lavet en lille smule om. Øhm, men mit kontor var hernede. Det var ligesom her, jeg sad, og Jeppe Gjerrigram, som jeg skrev bogen sammen med, sammen med Adam priser og han sad derovre. Ja. Vi var på samme overgang. Og så flyttede vi simpelthen ind, altså. Og der var slet ikke så, øh, så rodet og så mange ting. Der var bare ja. nogle computere og nogle papirer. Ja. Og så sad vi bare og skrev og skrev og skrev og skrev og skrev, altså. Kræver det som manusforfatter, at man også, øh, altså, jeg bruger tid på at læse meget, altså bøger og bare sætter sig og have noget ene tid. Altså. Ja. Eller kan man sådan set inspirere sig af at sidde på en café og kigge på busser, og det er det liv, der passerer. Ja. ja, det synes jeg. Hver gang jeg går i gang med at skrive en historie, så handler det om, at jeg har mødt et eller andet stykke virkelighed, hvor jeg tænkte, det var ikke, som jeg troede. I Cabring så vi øh, skibsredderne, der havde jeg lige set en dokumentar om den her skibsredder, som kæmpede for at få sit skib hjem, og jeg havde sådan en opfattelse af, at skibsredderne var grådig og ikke ville betale, og pludselig opdagede jeg, at det var en helt anden, meget mere kompleks virkelighed. Ja. Så tænkte jeg, det må Nå, vi god. lave en film. Ja. Så altså, det, ligesom, det, det, kommer jo af at Jeg netop det. Ja. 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 er de så også ja. inspireret lidt af den der dormedelen eller i hvert fald, den er selvfølgelig bidraget til dansk film. Generelt, ikke? Altså, altså jeg hylder Dorme som det vigtigste, der er sket nogen ja. nogensinde i dansk film, og jeg synes, vi står stolt på skulderen. Jeg tror, den eneste grund til, at vi ikke har lavet dorme film er, at der er nogle, nogle tosseregler med, at der ikke må være vold og våben og sådan noget med. Men hvis ikke de havde været med men metoden, ideen om, at vi har jo ikke lige så store budgetter som amerikanerne. Så hvis vi koncentrerer os om det, vi er bedst til, skrive vedkommende gode, rørende historier, ja. der kan åbne verden, så kan man godt løse det produktionelt lidt billigere. Det var jo det, Dogme viste os. Det må man sige. Hvis man i ja, ja. er rigtigt. Hvis man er er rigtigt. Hvis ja. man er klar over, hvad ja. man vil. Ja. Er det den hvide sofa? Det var den der, jeg tror, jeg sov på. Ja. Ja. Den stod derinde dengang. Fik dårlig ja. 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 nark. Det var, jeg var ung, ikke? Ung og frisk. Ja, det, det var før. Meget mere fleksibel. Ja, <laughs> Martin Scorsese, den amerikanske instruktør, ja. lavede jo en film, der hedder Taxi Driver. Øh, og den blev skrevet af en manuskriptforfatter, der Paul Schrader. Han var herude undervis den 17. januar 95. Og så skrev han sin metode, hvordan han bygger historier op, skrev han op på den her tavle. Og heldigvis, inden nogen viskede det ud, så skyndte de sig at bore plexiglas udenpå, så der har til eftertiden. Og jeg kan huske, at jeg kiggede på det, da jeg gik herude og tænkte, jeg forstår overhovedet ikke det der. Så i løbet af et par år, så gav det ligesom mening. Men hele hans metode, som jeg er blevet meget inspireret af, det er, at man, man ser nice. et eller andet problem. I mit tilfælde kunne det være f.eks. dansk krigsdeltagelse. Så skal man opfinde en metafor for det, et eller andet, der kan omsætte det til billeder. Så udvikler man stille og rolig historie. Så inden man går i gang med at skrive, og det var nærmest det vigtigste, så var det, det han kaldte oral tradition ideen, hvor man skal ud og fortælle sin historie. Fordi det er som om, at der er en blokade mellem hjernen og fingrene, når man sidder og skriver. Og så bliver man for klog. Man er ikke tæt på sine følelser, men når man taler. Så ja, man det er umiddelbart ja? og tæt på, og derfor skal man gå ud og fortælle den først til en masse, så kan man se, når folk keder sig, Ah, jeg skal lige hjem i værkstedet og have lavet lidt om på det, ikke? Ja. før man går i gang med at skrive det. Så kender man det også bedre, så er det sat sig i kroppen på en eller anden måde, fordi man har talt om det. Ikke? Ja. Og det er den tradition, som vi er ved at miste. Det er det nemlig. At fortælle historier, det er det at det bliver genfortalt igennem generationer osv. Og, Overlevering. Og de siger det meget præcist, og det er jo, synes jeg, det er ansvar. vi har nu for at prøve at holde fast i det her. Ja. En dejlig omgivelse, man har. Ja, der er virkelig skønt. Noget specielt om sommeren, er det er altså ud over det så... ja. der lukker vel... Den lukker vel aldrig den skole her? Nej, altså man har jo sådan et... Man får sådan en bræk, og så kan man komme ind hele døgnet. Ja. Kom ind, for her er øh, biografen. Hvor vi brugte hver mandag morgen. Jeg sad altid herinde midt for på fjerde, kan jeg huske. Det er en god måde at starte en mandag morgen film, de virkelig går ind til benen. De har den her, måske behov eller lyst til at, at give den meget nuancerede billeder. Det kan være også svært at se og også at finde sig i, mm. men det er en virkelighed. Mm. Det oplever mm. jeg meget i deres film. Tak. Og, og, og jeg opdagede hurtigt, og det er jo et paradox, når man er forfatter, men jeg var ikke særlig optaget af min egen fantasi. Den kedede mig. Altså, men jeg var hurtigt færdig med at lege. Jeg kunne ikke blive ved med at bare finde på ting. Men jeg synes, det at vende mit opmærksomhed mod virkeligheden er vanvittigt inspirerende. Det virker som om, at de film, som, som de laver og laver til dato, er bygger meget på mennesker. Mennesker, som har roller, som umenneskelige, men, men der alligevel er det gode og det mindre gode. Eller? Jeg kan huske, da vi lavede, da vi lavede fængselsfilmen Er. Det kom så af, at en af mine nære venner fik en dom og skulle i fængsel i, i, i nogle år. Det var, det var en chokerende oplevelse at pludselig skulle besøge en nær barndomsven. Ja. Og jeg havde en forestilling om, hvordan det danske fængselsvæsen var. Og den virkelighed, jeg mødte, da jeg tog derind, var en anden. Det var langt mere brutalt og langt mere uh. voldsomt, end jeg havde forestillet mig. Ja. Øhm, og så tænkte jeg, det må vi vise. Ikke for, at det skal ændres, men blot for, at vi alle sammen har en forståelse af, hvad det vil sige at sidde i fængsel. Og, og i den forbindelse begyndte vi at arbejde med ideen om, mm. at... Kan man kan jo sige, at menneskeliggør, de er jo menneskeliggjorte. Altså man kigger på en kriminel og siger, at vi må, vi må have strengere og straffe. Og det kan godt være, at det er den rigtig politiske løsning. Men man kan jo næppe tale om strengere og straffe, før man forstår, hvad straffen egentlig er. Og dertil synes jeg, at filmen kunne tjene et formål. Altså at menneskeliggøre de her personer, så vi forstår, at det jo altså ikke blot er tal, øh, men det er personer, der skal leve et helt liv. Og den eneste måde, tænker jeg, at man så kan begribe noget på, det er jo ved at menneskeliggøre det. Og ved at vise, hvem er disse mennesker, der lever disse liv. For ved at identificere sig med dem og følge med dem i nogle timer og prøve at være dem, kan vi måske i højere grad forstå, hvordan verden kan enten se ud, ja. som den gør, være indrettet, som den er. Mm. Og det optager mig til stadighed. Den her idé om, at der findes altid noget bagved, som er umuligt at begribe, mindre man gør sig umage og kigger ind bagved og bliver inviteret ja. ind bagved, Det er jo de færreste, der kan inviteres ind, og det kan film jo så gøre for en. Den er lidt ved siden af, men vi arbejder meget med vold mod kvinder. Og det er meget vigtigt at forstå, hvorfor en kvinde bliver i en voldelig forhold, mm. før man kan hjælpe dem. Det er så kompliceret, og det er så langsigtet spiral af vold, at den person er blevet udsat for, mm. at det spørgsmål, eller den, øh, at sige, hvorfor forlader hun ham ikke? Det er ikke det spørgsmål, man skal stille. Må jeg snuppe den idé? Yeah. Det er en virkelig god det, film at gå med, det, at ja. gå med en kvinde ind på den rejse. Ja. Hvorfor er det så svært at lydskrive sig fra noget så forfærdeligt? For de fleste vil det være nemt ja, at sige, gå, gå dog væk, eller sige, hun er jo selv blevet der. Ja, det ja. men det er et totalt total manglende forståelse for den kompleksitet, som vold er. Der er et klart, i mit liv i hvert fald, før-efter filmskolen at jeg mødte Pilu Asbæk, som jeg har det liv med nu i 10 år, lavet tre ja. film med. Og så sad jeg herude en aften, hvor jeg skulle sove herude. Jeg troede, jeg var alene på hele skolen. Og så hørte jeg pludselig Snoop Dogg rap et eller andet sted. Og så gik jeg ud, og så kunne jeg se ud af vinduet, at der sad nogen på et kontor derovre. Det var så Karoline, som jeg blev gift med senere. No. Men så tænkte jeg ligesom, så bliver jeg Jeg gik og overvejede, om jeg skulle gå herude på det tidspunkt. Ej. Men, så tænkte jeg, tænker, at jeg bliver lige, jeg bliver lige lidt endnu. Ja, man valgte rigtigt. Ja, på mange niveauer.